I denne her video vil jeg prøve at vise, hvordan man kan få lagt en solbænk direkte ind i vinduet. Det kan være en fordel på mange punkter faktisk. Kan vi også få den med til at kalkulere solbænkens pris i sigma, sådan så vi også kan tage hensyn til det. Normalt, når man, hvis man skal lave solbænk, eller så kan man lave det som extrusion, men de skal tilrettes hvert vindueshul ind i projektet, og det er rimelig besværligt. Hvorimod at lægge det ind i vinduerne, så det tilpasser vinduernes størrelse, så har vi helt styr på solbænken. Der er bare et men, og det er der jo næsten altid. Det er, at for at kunne få solbænken til at skære så pænt ud, nu kan jeg lige prøve at tage nogle billeder, jeg var inde på mur og tag. Ja, der kan vi så se et eksempel på det, at solbænken skal gå lidt ud. Og hvis vi kigger på denne her, kan vi se, at det ser ud som det er skifer solbænke, der ligger. Det går jeg ud fra. Jeg har været ude og lige kigge, søge en gang på en solbænk, at finde ud af, at hvis det er en bredde på 150 mm og en tykkelse på 12, det kan man i hvert fald få, så tror jeg, jeg vil bruge den til det. Men det er, at et vindue, som er lavet her, det er, der er det, der hedder en åbning ind i, og åbning og voids, fordi jeg skal bruge nogle voids til at skære ordentligt og pænt ud til solbænken. Det spiller ikke sammen, så jeg må enten må jeg leve med, at det ser mærkeligt ud, eller må jeg leve med at fjerne åbningen, og så gøre det på en anden måde. Så jeg vil vise det sidst, hvor jeg fjerner åbningen, og så laver det på en lille anden måde. Først skal jeg have lavet solbænken, og den har jeg tænkt mig at lave ved at gå ind og lave en profile. Så jeg går endnu en gang ind og laver en profile under family. Så vi kommer der til at lære den funktion at kende. Profile her, og siger OK. Så tegner jeg selve solbænken ved hjælp af en linje og firkanter her. Og så tegner jeg 150, den nogenlunde her. Det kunne den ikke lide. Prøver lige en gang at zoome lidt ind. Sætter lige nogle mål på. Herfra og hertil. Og herfra og dertil. Så det er nemmere at passe til. Det skulle være 12. Og 150. Jeg behøver ikke stå 1 til 5. Gemmer den. Save profile. Det låter jeg ind i mit vindue, så det ligger herinde. Det næste jeg vil gøre, jeg står her exterior, så vil jeg tegne et par referenceplaner. Så et referenceplan her, og et referenceplan her. Og så vil jeg målsætte herfra og hertil, og herfra og hertil. Og så vil jeg tage fat i den og holde kontroltasten ned og den, og så gå op og lave en parameter, som jeg kalder cell offset. Og det er en type, og den er god nok. Og den cell offset, den laver jeg en vurdering på, at den cirka skal være 60. Hvilket svarer til et modulmål. Så tegner jeg en referencelinje. Og den skal faktisk gå herfra og hertil og blive låst. Det kunne den ikke rigtig lide. Det er ikke altid den lige vil låse, men den skal følge den her. Og i den anden side også. Den er låst. Så kigger jeg i 3D. Jeg kan fornemme linjen her, man kan også se den. Det er altså en 3D referencelinje. Så går jeg op og siger create, og jeg vil gerne create a sweep. Og så siger jeg sketch path. Og jeg kan også bare, jeg tror jeg faktisk bare kan gå ind og sige pick path, så jeg ikke kan ramme den linje der. Det er vigtigt, det er
referencelinje, som man kan se der. Det kunne jeg. Og se OK. Så siger jeg Select Profile. Set Profile. Right her. Går ind og kigger for right og left. Skal jeg nok have roteret den, når jeg er cirka 90. 180. 270. Sådan her. Så skal jeg have flyttet den indad. Det er vel sagtens en... Vi prøver en gang 100. Måske lige nok. Vi kan kigge herude på tegningen. Hvordan den ligger i forhold til vinduet. Og så står der også lidt om rotering. 25%. Det kan vi heldigvis sætte ind her. Så... Lige med. Jeg kunne den ikke finde ud af. Skal jeg se, om den kan finde ud af at gøre sådan her. Det kunne godt. Det svarer faktisk 25%, svarer til 0,25 grader. Det var ikke det, jeg regnede ud. Så det er ikke helt korrekt. Det er 14,4 grader. Hvordan det er 14,4 grader, kan man sige det. Hvis det er 270 plus 14,4, så lad os bare sige 14 grader, lige med 270 plus 14. Så ser det sådan her ud. Det vil se ud på denne her måde. Det er vel sådan set okay. Jeg har bredden af stenen her. Den skal jo nogenlunde følge den. Og det vil sige, at bredden af stenen den er 108. Så det burde jo faktisk være sådan her. 108. På denne her måde. Ja. Okay. Kigger i 3D. Ser rigtig nok ud. Prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg ender bredden af vinduet. Til 612. Jeg plejer. Det følger med. Det ser også fornuftigt ud. 12. Men, som I kan se her, så bliver... Det ser jo ikke helt godt ud. Vi tager lige denne her. Her kan vi ændre på materialet, så jeg går lige ind under materialet her. Og finder slate. Se, der er noget. Det var der her. Smider den op. Vælger den her. OK. Der er jo nok ikke meget på farven, så det passer jo sådan set meget godt. Så. Jeg ved ikke, om der er forskel på, når man... Ja, okay. Foretrækker jeg det her. Så vil jeg gerne have skåret ud her. Og til det, der har jeg brug for at fjerne mit cut. Og den kan være lidt svær at ramme, så jeg vælger lige det hele. Går op under filter. Check none. Åbner en cut. Tager jeg det her. Siger OK. Og trykker delete. Så kan jeg ikke se vinduet ud. Så laver jeg en void. Void har... Det er mere med at have svært, men det er svært ved at fange void, så det kan være nemmere faktisk at lave en extrusion, og så lave den op til en void bagefter. Så jeg laver en almindelig extrusion her. Går ind og vælger et rengang. Jeg skal jo følge linjerne heroppe. Derfra. Så ned i højre hjørne, hvor der skal skæres hul. Det må være her. Låser. Og låser. Også heroppe.
Og her. Vender den her til 400, sådan lige til at starte med. Kigger i 3D. Så kan jeg hæve i denne her explosion, så man går ud, og hvis den skal følge væggen, det kan jeg faktisk godt få den til, så kan jeg kigge left. Og så kan jeg formentlig knytte den til vægbredden. Lås den fast der, og lås den fast der. Så vil den altid følge væggen, lige gyldig hvor bred væggen er. Ikke at det havde den store betydning, tror jeg. Men tager jeg fat i min void her. Eller det er det jo ikke, det er en solid, men jeg kan ændre her til det er en void. Sådan her. Så går jeg op, nu jeg har fat inden som void, går jeg op og siger cut. Cut geometry. Og så tager jeg fat i væggen der. Og fik jeg ikke gjort den færdig. Cut. Geometry. Jeg skal måske klikke på den der, og så klikke på den der. Sådan. Der var den. Nu ligner det jo stort set det vi havde. Jeg prøver lige igen at se. Og hvis jeg nu ændrer den til 612. Det ser også rigtigt ud. 12, 12. Det næste jeg skal lave, det er en void, der faktisk følger. Ikke den her linje, men følger den kant jeg har her. Så jeg siger op create. Kan jeg godt prøve at lave den som void direkte, altså om man laver den ene eller den anden. Så create void form. Så void sweep. Pick path. Der klikker jeg på den linje her. Skal vi se, hvilken en det sådan set skal være. Jeg prøver faktisk at se, om jeg kan bruge den. Sige OK. Og så går jeg ind og siger edit profile. Og så går jeg ind og kigger for left. Og så skal jeg jo skære noget ud, så jeg går ind og vælger pick lines. Vælger den linje. Vælger den linje. Tegner en linje. Ja, i grunden skulle jeg bare følge den linje her. Og den kommer til at ligge lige på kant, så jeg tror faktisk, jeg laver den lidt bredere. Jeg følger den linje. Det betyder ikke så meget. Så ser det ud på den måde her. Så finito. Og finish. Så kigger jeg i 3D igen. Og så tager jeg fat i min void, hvis jeg ellers kan fange. Der. Så er jeg fat i void, går jeg op og siger cut. Geometry. Ikke nem at ramme. Sådan her. Så skærer jeg den ned i væggen. Den skærer sådan set også for langt, så jeg går lige op og siger cut. Uncut. Sådan her. Så skærer jeg den ikke i min solbænk, men kun i murstenen. Prøver jeg lige af, om den virker. Gør jeg ved at låne den ind i et projekt. Jeg har lige oprettet et projekt, en enkelt væg her. Så ser den.
Den skal i hvert fald fint hul. Det ser også meget fint ud. Det er klart, man kan se fugen og åbningen. Der er en solbænk. Hvis jeg nu ændrer på størrelsen af vinduet, virker det så. Tag fat i vinduet her. Gå ind under et i tegn. Sæt det til 600 gange 400. OK. Det ser rigtig ud. Det virker. Så hermed har jeg altså et vindue med solbænk. Den solbænk kan sættes ind på alle de andre vinduer, jeg laver. Sådan så, at det bliver opdateret. Og her, der har I uanset størrelsen. Hvis jeg lige kigger på en side, kan vi se, at det vindue, jeg har lavet det i, det er tophækslet. Det er selvfølgelig nemmere at rette det her, end at lave en helt solbænk i et andet vindue. Så det er nemmere at rette denne her og spejle denne her, og så have de to vinduer, jeg har brug for. Så det var, hvad jeg ville vise med denne her video.